det var kun værre. Det er rart nok, man kan nå så langt. Skal vi så have det her? Er det det? Ja. Ja, for fanden. Så er det. Yes. Det er langt. Ja. Nå, nu sker det samme igen. Sådan. Det er altså smart, det der elastikskæft der. Det der, det kan jeg ikke holde min op. Jeg fik han lige dårligt. Det er godt bakke, den er så hurtigt at finde af. Ja. Rosa! Nu er lige foran kameraet, og der står han så højt, man ikke kan se engang der. Nå! Så er der bjergen. Så er der på min kæm. Jeg hjælper til, vil jeg bare lige sige. Nej, nej. Men jeg render snart tør for at tage vind herude. Jeg kommer lige fremad igen. Har du en finger på deroppe? Ja, jeg prøver lige at vikle den rundt om her. Sådan. Jamen, bare brug lidt tid på at få den placeret ordentligt. Det er sgu ikke. Jeg vikler lige ud igen. Ja. Hvem har smidt det her? Ja, det bliver bare vi, altså. Du kan gerne tage det her op, der. Jeg holder halvvis ud i vandet nu. Prøv lige så stille og køre fremad. Har du den?
Det er træ, der jeg skal op over. Flabbe, så bare slæv til dig. Ah, så godt. Er vi egentlig oplevet ned nu, eller hvad? Ja, det må man sige. Så bliver jeg nødt til lige at... Det er fordi, vi ikke har elastikken i den her gang. Ja. Det er lige til, eller hvad? Skal jeg lige se, om jeg kan tage trykket bagud her? Det kan jeg godt. Shit. Skal lige have den op og stå på bagbremsen her. Der. Ah. Er dejligt, at holde mig nu. Down. Nå, jeg skal bare vende. Jeg skal bare vende først, for jeg kan få stukken op og vandstil. Der kommer den. Hoppe pause. Simpelthen. Asma. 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 Asma.